Kom nu, Søren. 1. 2. 3. 2 til. Sidste. Keep him going. 6. Kom nu, 1 til. 7. Sidste. Kom nu, du kan godt lige tage den sidste. Kom nu. Ja. Sidste igen. Så vil lige så godt tage 10. 1 til. Kom nu. Sidste. Kom nu, Søren. Stærk. Ja. Baby.